Ja, vi har læst et eventyr af H.C. Andersen, som hedder Skyggen, og det vil jeg lige fortælle et kort resumé til. Altså det her eventyr, det handler om en mand og hans skygge, og så manden, en af hans store drømme er at rejse ud i verden og opleve andre folkefærd og kultur. Hans skygge, den er jo forbundet til ham, for det er skygger, og så den er med, og den oplever alt, som manden han oplever. Men sådan en dag, så skyggen den forsvinder, den kommer ikke tilbage, så går der et stykke tid, og så kommer skyggen igen. Men det finder han først ud af, da den her mand, skyggen er blevet til, fortæller ham det. Og så den her, hans gamle skygge, som nu er blevet til et rigtigt menneske og iført fint tøj og bare virker som en god person, så får skyggen ham luret med ud på en rejse. Så indgår de den aftale, at manden ikke må sige til nogen, at skyggen var hans gamle skygge, ligesom for at have et dæk, så der er ikke nogen, der ved det. Så på turen, der skyggen, han gør det ekstra, at han altid går på den side, som vil gøre manden til skyggens skygge, for ligesom at sætte manden længere ned i hierarkiet, og så at skyggen bliver gjort til den rigtige person, hvis man kan sige det. De rejser langt og rundt omkring, og til sidst så møder de en kongedatter. Så den her skygge og kongedatteren, de forelsker sig i hinanden, og så derfor får skyggen jo det halve kongerige og bliver meget magtfuld og rig. Og så får skyggen, kongedatteren, overbevist hende om, at manden er skyggens skygge, men er ikke loyal over for ham. Og så går hun med til, at han skal slås ihjel. Og så slutter historien, så det er en meget åben slutning. Og det er så et kunsteventyr, der vi kender forfatteren, som er H.C. Andersen, og den har de her typiske eventyrtræk, som med, at den har den her prinsesse, og skyggen bliver levende, og vi har det her 3 gange, tallet 3, hvor skyggen besøger den lærte mand 3 gange. Ja, så hvis vi tager personkarakteristikken og starter med den lærte mand. Den lærte mand, han er selvfølgelig veluddannet og er meget formel, og den måde han er på er meget korrekt. Han vil gerne meget ud at rejse, men han er meget tøvende og reserveret person, og så derfor der overvejer han det meste, som han gør. Det er også derfor, at skyggen var blevet nødt til at overtale ham for at tage med på den tur. Men noget af det vigtigste for manden, det er at blive anerkendt, og det kan man ligesom se i det stykke her, jeg lige vil læse op. Og det ærgede ham, ikke fordi skyggen var borte, men fordi han vidste, at der var en historie til om en mand uden skygge. Den kendte alle folk jo hjemme i de kolde lande. Og nu kom den lærer mand der og fortalte sin, så ville de sige, at han lignede efter. Her kan man så se, at han er bange for, at folk tror, det ikke er om ham, og han er lidt ked af, at folk ikke ved, at det er ham, fordi han vil gerne være en kendt person. Det er også derfor, at han godt kan lide at skrive, og den måde han skriver på, det bliver beskrevet som om han skriver om det gode og det sande og det skønne. Og det er også meget det kendetegner også meget godt romantismen, og romantikken, fordi det handler om. Det handler om alt det gode. Og han bliver også ked af, at skyggen forsvinder, fordi han føler selv, at der er en del af ham, han mister en del af sig selv. Så vi tager skyggen. Han er modsat manden. Han er overhovedet ikke lær, og han er ikke korrekt på den samme måde. Han er ikke klog og lær. Så det der sker det er, at skyggen, den har ligesom alt det mod, som den lærte mand ikke har. Det er for eksempel skyggen, der bliver sendt over til hende poesiens dame, og fordi det tør man ikke selv. Og så det er skyggen, der gør det. Så man kan sige, at det er ligesom mandens mod. Derefter så er han på grund af den her modsætning, men stadigvæk har oplevet alt det samme, så er han også blevet lidt egoistisk og magtsyg, fordi skyggen ikke selv har haft sit eget liv, men har oplevet hele sit liv ved siden af manden. Og det er også derfor, han er blevet sådan, som han er, skyggen, kan man sige. Og det er sådan der.
Den lærte mand, han gennemgår så den her, altså en komposition med den her ude hjemme ude, hvor han starter i syden, rejser så hjem, hvor han så rejser hjem til Norden for at skrive nogle bøger. Når han så møder skyggen igen, så bliver han lokket med til, til syden igen. Så han er ude igen. Skyggen han gør det så omvendt, hvor han er hjemme, ude hjemme. Han starter med at følge den lærte mand i syden, hvor han er hjemme. De bliver så splittet, hvor den lærte mand han rejser hjem til Norden, hvor han så er ude, og så opsøger skyggen ham igen og tager ham med til syden igen, så er han hjemme igen. Ja, så har vi skyggen som symbol. Skyggen den symboliserer mandens drifter, lyster, længsler og behov. Den repræsenterer også alle de egenskaber, som manden ikke besidder. Og den lærte mand, kan man sige, han repræsenterer romantikken, hvor alt er godt, og man skjuler det dårlige. Hvor skyggen den symboliserer, eller repræsenterer en ny indgang til romantikken. Nemlig at det fine og alt det fornemme, det stopper, hvor skyggen den bliver den dårlige side af romantikken. Ja, så har vi tema og budskab. Nogle temaer, man kan sætte på skyggen. Det kan være gode og onde, forstanden og lidenskaben, bevidste og ubevidste, splittelse og fornuften og fantasien. Budskabet, det er så, at følelser og fornuft og det onde og det gode og alle de modsætninger der, det ser vi, at den ene den kan ikke overleve uden den anden, og der er på en måde sådan nødt til at være harmoni mellem dem begge to, for at det kan fungere. Man kan ikke bare være helt god eller helt ond. Ja, vi kan perspektivere fortællingen til dannelsesrejsen, hvor den lærte mand drager ud på den typiske dannelsesrejse med drømmen om at blive forfatter og opnå succes. Han skriver det sande, det gode og det skønne, som er et vigtigt kendetegn for romantikken. Hans drøm bliver dog spoleret af hans egen skygge. Skyggen er som tidligere nævnt en magtsyg og egoistisk. Så eventyret ender med, at det er skyggen, der drager fordel af dannelsesrejsen og opnår den lærte mands ønskede succes.